holde pause. We're going to war. Skriger. One man. Jeg kørte i forvejen, fordi jeg kører så fucking stærkt. Og hvad hedder det? Undskyld, cut. Jeg kørte så fucking stærkt. Jeg var kørt i forvejen. Et lille øjeblik, men jeg var foran alle sammen. Get away from me! We're going to war. Fuck det. Klik ud af bordet. Og løber de der 100 meter med langs til bjergskråningen i cirka 1 meter sne. Uden at vende bordet og sikre det på nogen måde. Jeg sidder midt ude i ingenting. Så kommer der en skiløber med et snowboard. Det synes jeg skulle da egentlig lide til snowboard, det der. Så står han og peger op på bjerget og forklarer et eller andet til hans venner. Bjerget, det var den, altså hvis du lige filmer, det var der, vi klippede. Ja, det er oppe på filmen. Det var oppe på filmen, vi hang, ikke? Ja. Det var et, der kom ned op fra bjerget af. Ja, siger jeg, okay. Det er hellige bord. Lucky bastard, du. Pisseheldig. Hold kæft. Det skal med. Jeg offrer mit liv for mit barn der, jo. Selvfølgelig gør og man mit det. bordsliv. Ja. Altså, der tænker jeg ikke på andet. Ja. Umiddelbart så tror jeg, at det var fordi, at han har set, der står en Weber. Og så tænker jeg, okay, hvis jeg nu laver den her, skubber det her vejen, så skal jeg bare lige ned med liften. Clasher væk. Ja. Weber på til. Men så fandt det. Og en anden, der fandt det. En skiløber. Igen en skiløber. Der er ødelagt det. Okay, 1-1 til skiløberne. Det må jeg give dem. Fucking aber, man. I put a spell on you because you're mine. I can't stand the things that you do. No, I ain't lying. No, I don't care if you don't want me, 'cause I'm yours. Anyhow.
I know what you're thinking. Did he fire 6 shots or only 5? Well, to tell you the truth, in all this excitement, I've kind of lost track myself. But Ian, this is a .44 Magnum, the most powerful handgun in the world, and would blow your head clean off. You've got to ask yourself one question. Do I feel lucky? Well, do you, punk?